ting bliver hurtigt til hverdag. Rutiner og så videre, det kører bare. Og så en gang imellem, så er det godt lige at stoppe op, og så lige blive skubbet lidt til, og lige få rystet. Hov, har vi nu egentlig styr på det, vi laver? Hvorfor er det, vi gør, som vi gør? Det synes jeg sådan en dag, som det her er med til. Jeg tror, at det sociale islet faktisk betyder rigtig meget. Og så får man nogle små bitte appetizer, så man forhåbentlig fanger, hvad der kunne være spændende at gå videre med. Altså det, jeg synes, der har været godt, det er de der praksisnære eksempler, der har været. Nogle gange der kan det godt blive lidt for teoretisk. Jeg kan godt finde, det er koblet på praksis og på læringsmiljøet også. Nu har jeg jo lyttet til de andre oplæg også. Jeg kan selv sidde og se, at der er en rød tråd igennem det, jeg lytter til. Og når de andre taler om deres faglighed og deres felt, så kan jeg også godt se situationer for mig, som er fra min egen hverdag som pædagog. Så på den måde tænker jeg, at der er skabt en dag med en rød tråd, og hvor man får noget nyt med sig hjem, og sådan kan huske nogle gode pointer. Vi har virkelig tænkt over det i år, og den her måde, hvor vi har taget nogle rigtig dygtige forskere og bedt dem om at tale om noget, det som de er rigtig gode til, kombineret med noget praktik, og så den her prisuddeling midt på dagen, som jo gør, at man får den her, hvor man virkelig føler, man har fået fagligt med hjem, og så også får det sat i relief til nogle af de udfordringer, som findes i dagligdagen, og på den måde har vi det rigtig godt sammen. Jeg er bare glad for, at jeg har været med, og i fantastiske omgivelser, og være med til noget, der er så stort, og så synes jeg også, det var dejligt at møde de andre, som er blevet nomineret, og synes, det er fantastisk at se ham, der vandt også. Det arbejde, han gør hver dag, og det gør mig glad, at det gør en forskel for andre mennesker.